Og det er jo stor bededag. Ud med det gamle. Ind med det nye. Og husk nu lige, alligevel, viden er vigtigere symbol på den gamle stor bededag, og den skal vi huske. Stor bededag, den blev indført af biskop over Sjælland, Hans Backer, i 1686. Det var en lang dag i kirken, og man skulle møde fastende. Så for at sikre, at danskerne mødte ædrueligt op i kirken, så blev man altså nødt til at lukke al udskænkning og handel kl. 18 aftenen forinden. Så var det altså om at gæste bageren og få varme hvede med sig hjem, så man havde noget, man kunne varme op, når man kom hjem fra kirke stor bededag. Så det kan da godt være, at vi måske ikke har fri stor bededag længere. Men så lad os da gå fra stor bededag til stor bededag.